sammen, og velkommen til den her video. I dag bliver det endnu et PR-haul, så derfor skal jeg lige huske at sige hashtag reklame, fordi nogle af de her ting, som jeg har fået, eller alle de her ting, som jeg har fået i den her video her, det har jeg fået som en gave af PR-bureauer. Til jer, der ikke helt forstår, hvad PR-bureau er, så er det nogle forskellige sådan, steder. Et bureau, som arbejder med forskellige mærker. For eksempel så har det ene sted har måske for eksempel Envy som mærke, og det andet sted har måske sådan MAC som kunde, altså MAC som makeup-mærke. Hvert sted har sådan forskellige mærker, de har sådan fra, og så kan vi sådan influencers, både YouTuber, blogger, Instagram og så videre, komme det op og sådan se på alle tingene, der findes, både de ting, der kommer ud nu her til efteråret, for eksempel sådan om lang tid. Men vi kan også komme hen og se ting, som er allerede kommet ud, eller ting, som kommer ud om lidt tid. Og så kan vi sådan der få det med hjem og prøve det af, så I andre sådan kan se, om det sådan er noget nice. Men jeg har fået super mange ting, så jeg synes egentlig bare, vi skal starte. Jeg har fået helt utrolig meget tøj, og meget af det er sommertøj, hvilket er super lækkert, så man kan bruge det nu her. Hvis vi starter med alt det første, jeg har fra et mærke, der hedder Co-Couture. Det står lige her. Det er et dansk mærke, som er nice. Jeg er helt vild med det her mærke her. Det her er en super fin top, som går sådan der meget langt op i halsen. Det er sådan noget satin-agtigt noget i sort selvfølgelig. Og så har det sådan en måde, man sådan binder den her bagpå-agtigt. En anden top, som jeg også har fået fra Co-Couture, det er den her super fine blonde top her. Som har sådan nogle blonder op for oven, og så har den sådan en rigtig fin rygbær bagpå. Sådan noget rigtig lækkert stof, sådan lidt nattøjs-agtigt, men super lækker. Og jeg elsker bare sådan nogle blonde trøjer her. Jeg har også fået et super fint sæt fra Co-Couture, som er mega cool. Det er sådan med sådan en kimono-agtig her, og så et par bukser til. Det hedder en kimono, men jeg kommer altid til at sige kimono, så det var rigtig godt, at jeg sagde det sådan rigtigt nu. Det her er et mega fint sæt med en masse sådan striber her på. Selve sådan farven på sættet er sådan lidt beige-agtig, og så har den sådan nogle sorte striber og røde striber og sådan lidt, hvilket jeg synes er super fint. Du kan enten bruge det her sæt sammen, men du kan også bruge det alene, hvilket jeg synes er mega fedt, og jeg elsker din kimono, fordi jeg elsker kimono. Og bukserne har jo selvfølgelig bare samme mønster, super cool, og sådan der er ret sådan loose hernede for enden også. Så det er mega fedt sæt, og det glæder mig super meget til at bruge. Den ultimativt sødeste sommerkjole har jeg også fået, og den er så mega flot. Altså sådan, jeg synes den er mega cute. Den har sådan nogle stropper her, og så har den bare en masse sådan palmer på sig, og sådan lidt forskellige, og så har den sådan bindetal her på midten. Den har bare sådan en masse sådan palmer og sådan lidt forskellige på, sådan noget flot mønster. Noget andet, jeg også har på Co-Couture, det er den her, hvad hedder det, røde t-shirt. Jeg vidste ikke engang, hvad det hedder, det der. Den her har jeg valgt sammen med Laura, fordi vi arbejder jo på Coke TV sammen. Hvis I ikke følger med på Coke TV, så husk at smutte og tjekke det ud. Det er mega nice. Og derfor så valgte vi begge to den her trøje. Hendes den er godt nok bare i mørkeblå, men min er så i rød. Og så står der sådan, oh my chick. Og så tænkte vi sådan, at vi kunne have den på til Coke TV. Og så tænkte vi, at vi kunne have sådan mega cute venindebillede også. Jeg har også fået et andet mega sødt sommersæt her. Det er de her shorts, som har sådan noget snøreagtigt noget på sig. Og så er de egentlig bare sorte. Og så har de sådan en masse fine gule prikker på. Gul er selvfølgelig min yndlingsfarve, og så elsker jeg bare det sådan ret diskret. Jeg kan bare godt lide, at jeg har noget basic tøj også, fordi jeg har rigtig, rigtig meget farve i tøj. Og til shorts er der så den her super fine top her, som har samme mønster på og har den flotteste ryg og den mega fine detalje her på toppen med sådan noget flower noget. Jeg synes bare, den er vildt cute, og det glæder mig også til at bruge den her til sommer. Det sidste, jeg har på Co-Couture, det er den her hvide t-shirt her, hvor der står Coco på, og så har det sådan noget mega cool, sådan rødt metallic, og så er der sådan lyn imellem. Jeg har fået en ting fra Vans også, som er super cute, synes jeg. Det er den her mega fine hvide t-shirt, som har sådan nogle blå detaljer rundt omkring her, og så står egentlig bare Vans på, og så er der så selvfølgelig den der lille nuser på, og så den der lille kylling, eller hvad det egentlig er, jeg ved det ikke helt. Jeg har også fået et par bukser fra Rituals, som jeg seriøst lever i lige for tiden. Jeg elsker de her bukser. Det er de perfekte joggingbukser, både fordi de er sådan der, de er super pæne, så man kan godt have dem på ude i offentligheden, uden at folk tænker, okay, hun har joggingbukser på helt vildt meget. Men du kan også bare ramme dem herhjemme, og så er de bare ultra bløde. Jeg er ret sikker på, at det er sådan nogle yoga pants egentlig, men de er sygt lækre. Og så går de sådan ned i sådan en trompet, der kan have noget for enden, hvilket jeg elsker. Det sidste, jeg har tøj lige nu her, det er fra Hunkemøller af, og det her det er noget, som de har lavet sammen med en, der hedder Dautzen. Så det er for noget, der hedder Dautzen Stories. Det er Hunkemøller, der har lavet samarbejde med en, der hedder Dautzen. Jeg ved ikke helt præcis, hvem der er lige nu, jeg kan ikke huske det. Men det er i hvert fald et mega cool samarbejde, for der er vildt mange ting, jeg rigtig godt kan lide. Det første, jeg har, det er det her fine playsuit her, som bare sådan sort og sådan meget åbent her. Ligesom kan vise ens bikini-agtigt, så man sådan kan rende på sådan en strand, eller når man skal til poolen, så har man lige den her ud over sin bikini. Det er egentlig bare et super fint playsuit med sådan nogle fine ærmer her til. Jeg tager bare lige alt det der fra Dautzen Stories først, og der har jeg også den her. Jeg ved ikke sådan, ja, det minder om sådan noget Coachella-agtigt noget, eller hvad fanden det nu hedder. Den har sådan nogle sygt cute tassels heroppe for oven, og så har den egentlig bare sådan super fin her. Det er sådan lidt strikket stof-agtigt, og den er sygt lækker. Jeg synes faktisk bare, egentlig, den er super pæn. Noget andet, jeg også har for det der Dautzen Stories, det er det her sådan super fine sådan tørklæde-agtigt, eller det ikke er tørklæde, egentlig med et sjal. Jeg ved ikke, om I kan fornemme, at det her mønster, det er sådan rigtig blonde-agtigt, og så folder du det egentlig bare ud, og så tager du det sådan rundt om dig sådan her, fordi så når du sådan render rundt ved poolen eller ved stranden eller hvad ved jeg, så har du sådan bikini på, og så har du sådan den her ud over med en stråhat til. Goals. Og så elsker jeg bare den her, de her sådan flower nogen hernede i bunden. Nu alle de der ting, jeg skal bruge til min bikini, så har jeg selvfølgelig også valgt en bikini, og den her synes jeg er super flot. Det er egentlig bare en sort bikini med sådan noget blonde noget her på, agtigt, så man kan fornemme det. Den går sådan op her sådan rundt om halsen, som sådan halter ikke, eller hvad filen det nu hedder. Jeg synes bare den er super flot med det her blonde noget her, og sådan super fin sort. Der var desværre ikke nogen underdel med til, men jeg tænker bare, at jeg bruger en sort underdel. Jeg har også en anden bikini, som jeg har fået derfra, som er så flot. Det her, det er den flotteste blå farve, synes jeg i hvert fald. Den har sådan nogle sygt cute detaljer sådan herude i siderne, og sådan bare generelt på bikinien, og så har den bare en vildt flot farve. Og selve bikini-toppen ser så også bare sådan her ud. Den har også det samme med den der halter, ikke? Og så er den egentlig bare super fin her, for med sådan nogle muslingeskaller-agtigt noget her på, og sådan en rigtig flot blå farve. Den glæder mig også helt vildt meget til at bruge, jeg synes den er mega speciel, både fordi den har sådan en vildt speciel farve, men også på grund af alle de der detaljer, der er på bikinien. Noget andet, jeg også har derfra, det er en mega cute lille rygsæk, som jeg er vold glad for, hvis den er mega sød. Det er sådan en lille pool-rygsæk, det her vil jeg sige, for du kan lige
ned og have sådan en lille solcreme nede i en læbepomade, og måske en lille cola, eller hvad ved jeg, et eller andet nede i den her. Noget andet, jeg også har valgt fra Hunkemøller af, det er en morgenkåbe, fordi jeg elsker morgenkåber, og det er mega dejligt. Jeg har nogle sådan morgenkåber, der er ret sådan store i det, som er sådan ret varme, lidt mere vinteragtige, hvor den her er lidt mere sommeragtig, fordi den er bare sådan ret tynd i det. Den er egentlig bare super fin med sådan noget gråt noget på sig. Jeg har også valgt en BH, som jeg synes er super flot, og den vil jeg godt vise jer, for jeg synes, den er så flot. Det er egentlig bare den her blå BH med sådan noget fint blonde print her på, og jeg synes bare, den er vildt pæn. Jeg tager sådan lige sådan et PR-bord ad gangen, så derfor så viser jeg lige noget mere, jeg har fået fra Rituals, og jeg der har fået de her duftpinde, som jeg elsker sygt meget. Det er en super flot lyserød farve. Jeg har altid været sådan lidt imod lyserød, mest på mit tøj, men også bare sådan generelt er ikke sådan så vild med lyserød igen, for jeg synes bare, det er sådan lidt for... Jeg kan bare ikke så glad for lyserød. Jeg er mere sådan til rød og sådan noget-agtigt. Men jeg begynder at synes, at lyserød er meget pænt på mit værelse-agtigt, så derfor synes jeg, det er meget flot med sådan nogle her duftpinde, og den dufter sygt godt, den her. Det er deres Ritual of Ayurveda. Jeg har haft den her i lille før, men nu har jeg den kæmpe stor. Noget andet, jeg har så fået fra deres Ritual of Ayurveda, det er den her Soothing Hand Balm, som egentlig bare en håndcreme. De sagde derinde, at den var super lækker, jeg var også skulle prøve den, så det gør jeg selvfølgelig, og den dufter også bare vildt godt. Det sidste, jeg har fået fra Rituals af, det er den her Ritual of Karma Sun Protection Face Cream, som egentlig bare er en solcreme. Den her, den er anti-aging og water resistance, så det synes jeg er mega fedt, og den er med SPF 50 i, og det er ret godt for ens hud jo. Og så synes jeg bare, at de har en vildt flot indpakning på deres solcreme også. Jeg har også været inde ved et helt nyt PR-bureau, som jeg aldrig havde været inde ved før, og der har jeg selvfølgelig også fået en lille goodie bag derfra. Det første, jeg har fået, det er noget, jeg er totalt ultra vild med. Jeg synes, det er det fedeste koncept i hele verden. Det er en fnugrulle, du ruller op og kan have med i tasken. What is life? Altså, hvad sker der? Du kan skifte det her fnugrullefilter her ud, og så er den egentlig bare super flot i farven også, og mega nem at have med rundt omkring. Det her, det er fantastisk. Jeg elsker det. Jeg har også fået en ID her Structure Spray, som jeg tror er en hårspray. Jeg ved det ikke helt, men jeg tror det. Så har jeg fået en Tangle Teaser, hvilket jeg elsker super meget. Jeg synes, de er mega gode. Og det her, det er en On The Go Tangle Teaser, som er guld. Det vil sige, du kan have det med i tasken, fordi de har lavet sådan noget, en smart funktion med, at du bare lige kan have den med rundt omkring. Jeg har også fået en ting fra The Body Shop, og det er deres Coconut Oil Pre-Shampoo and Hair Oil for Normal to Dry Hair, hvilket jeg synes er mega cool. Jeg elsker The Body Shop, og jeg synes, kokos dufter vold godt. Jeg har også fået en Ananas Sheet Mask, hvilket jeg synes er mega fedt. Jeg elsker ananas, og det her, det er bare the perfect thing for me. Jeg har også fået to ting fra Maria Nila. Det første, det er deres Volume Spray, og så der er deres Extreme Spray, som jeg går ud fra er begge to hår spray. Jeg har også fået en Matte Liquid Lipstick fra The Body Shop af. Den her, den er i farven nummer 030. Jeg prøvede den på den til eventet, og det var sådan en rigtig fin neutral farve. Og så har jeg fået sådan en lille Down to Earth The Body Shop Eye Palette, som egentlig er sådan en her, hvor du sådan sætter dine øjenskygger i. Der er til fire øjenskygger her. Jeg har bare glemt at sætte mine i, men jeg har dem her. Der har sådan der fire små øjenskygger fra The Body Shop, og de er sådan meget neutrale. Jeg har også fået en hel masse tøj fra Envy og fra Minimum og nogle andre steder, og det synes jeg er mega fucking nice, fordi jeg elsker seriøst Envy's tøj, det er så fedt. Hvis vi lige skal starte med de ting, som jeg har fået fra Envy, så har jeg først det her mega farverige sæt, som jeg elsker super meget. Det er orange, og jeg er begyndt rigtig godt at kunne lide orange lige for tiden, fordi jeg synes, det minder lidt om gul. Det er egentlig bare sådan en super fin skjorte her, med en masse sådan fine sådan... hvad hedder det, hvide blomster på. Og så er der så et par matchende shorts til, som matcher totalt til sættet med præcis samme farve og præcis samme mønster på. Så det er sådan en rigtig fin sommersæt, også i orange. Noget andet, jeg også har fået fra NVA, det er de her super fine bukser her, som jeg er sygt vild med. Det er sådan et par sådan lidt løssiddende bukser med sådan en lilla stribe herude i siden, og så er de egentlig bare stribet med sådan en hvide med sorte striber på. Det sidste, jeg har fået fra NVA, det er nok min yndlingsting, fordi det er den her mega flotte gule jakke, som er ud af sådan noget fløjelagtigt noget her, man kalder det. Jeg synes, den er vildt flot, og så elsker jeg bare gul, og det var sådan den perfekte sommerjakke for mig det her. Jeg har fået et lille sommersæt her igen her, som jeg får et mærke, der hedder Skal, er jeg ret sikker på. Jeg kender ikke rigtig mærket, men jeg synes, det er så mega flot, det her sæt her. Jeg var sådan glad for at kunne prøve noget nyt også. Det er sådan en super fin lyseblåt sæt her, med nogle sådan hvide striber nedad, og det ved ikke, det ligner sådan noget rigtig sådan, jeg vil gerne ud og have det dejligt på spa-ophold-agtigt. Og så er der så den her matchende trøje med til, som man også godt kan bruge alene selvfølgelig, fordi den egentlig bare sådan der super fin og mega cute, og er selvfølgelig i samme mønster også. Jeg har også fået en trøje for noget, der hedder Storm og Maria, og den ser egentlig bare sådan her ud. Jeg synes, den er mega cute og sådan lidt sommeragtig. Det bliver super pænt til et par sådan blå jeans, men vil også være super cute at have på sådan der, når man er nede ved poolen og så ud over sin bikini. Noget andet, jeg også har fået, det er fra Second One, og det er egentlig bare den her sådan super fine basic sådan sorte nederdel her, som jeg er super glad for, at den sidder vildt godt, og jeg er ret vild med sådan en nederdel lige for tiden. Jeg har også fået en anden nederdel, som er fra Moves by Minimum her, og det er sådan en læder nederdel her, som er også er gul, og den er helt vild med. Jeg synes, den er mega cool, fordi den er ud af sådan noget læder, så det er sådan lidt out of the comfort zone for mig, men jeg vil gerne prøve det. Men jeg har også fået den sødeste trøje fra Minimum af, som jeg er så vild med. Det er sådan den sødeste gule trøje her, som sådan flagrer sådan rigtig hernede for enden. Den har de sødeste ærmer med sådan hernede, det hernede i bunden. Jeg elsker de her sådan små detaljer. Noget andet, jeg også har fået, det er en masse tøj fra et mærke, der hedder Rails, som er et super fedt mærke. Jeg har fået ret mange ting fra igennem tiden nu her, men jeg elsker det virkelig, og det er et mega cool mærke. Det her, det er sådan en super fin hvid t-shirt med en masse ananaser på med guld, og jeg synes, den er vildt cute. Det er sådan rigtig sådan lige mig t-shirt-agtig, fordi den er bare hvid med nogle sådan guld ananaser på sig. Jeg har også fået et par super fine shorts fra Rails af, som også bare sådan super flotte med sådan, mine er faktisk som dem, der jeg har for Skal, men de har lidt mere sådan mørkeblå-agtige, og så har de sådan hvide striber også, og bare
super cute. Jeg har også fået den her super cute skjorte her, som egentlig er Rails er mest kendt for, fordi deres skjorter er super lækre og mega bløde. Det her, det er faktisk en lyserød skjorte. Tro det eller ej, jeg har valgt noget lyserødt. Fordi jeg har faldt sådan en sweater hertil også, som jeg tænkte ville passe super fint sammen med. Det her, det er sådan en stribet lyserød skjorte, sådan meget sådan fin baby lyserød, meget lys lyserød. Så jeg synes ikke, det er sådan er for voldsomt lyserød, hvis man kan sige det. Men så har jeg så valgt den her sweater hertil, som også er fra Rails, som jeg synes ville være super fint, hvis man sådan havde skjorten på inderne og så den her ud over. Men jeg synes i hvert fald bare, den er super cute, den her striktrøje her også, også fordi du kan bruge den alene. Jeg ved ikke, den er lidt mere sådan puder lyserød måske. Hedder det ikke det? Jeg ved det faktisk. Det sidste, jeg har for Rails, det er en grå hættetrøje, fordi jeg elsker hættetrøjer, og det er altid godt med hættetrøjer. Jeg har også en hættetrøje på i dag faktisk, som er fra Levi's. Det er egentlig bare en grå hættetrøje, som har sådan nogle super fine detaljer rundt over det hele. Og så har der sådan nogle velurbånd her i sådan selve sådan hættetrøje. Så ser den egentlig bare sådan her ud, og bagpå har den sådan helt vildt meget mønster på sig. Mega cool hættetrøje, sådan en grå, som egentlig ligner en ret basic hættetrøje, men så har en masse forskellige mønster på sig. Men selvfølgelig, så har jeg gemt det allerbedste til sidst, og det er selvfølgelig MAC. Hvor jeg er glad for alle de her ting, jeg har fået. I fatter det slet ikke. Jeg er så vild med den her serie for MAC her. I fatter det slet ikke. Det er faktisk to serier, jeg har fået, og jeg synes, det er så nice. Jeg ved ikke, om I ved det, men Panda? MAC har lavet en panda-kollektion sammen med en, der hedder Nico Panda. Jeg siger det bare, men det her det er sådan her, det ser ud. Det er vold cute. Jeg har fået fem ting fra deres panda-kollektion, som jeg er sygt glad for. Det første, som jeg har fået, det er selvfølgelig den her, som jeg også viste fra start af. Den har jeg allerede brugt, og jeg er vold glad for den, fordi det er sådan en mega fin lipgloss, som er sådan, der det ser meget sådan her lyserød ud på, og sådan meget glimmer i, så men du, når du først får den på, så ligner det bare sådan lidt sådan flot lyserød holographic farveagtig på din læber, hvilket jeg synes er mega cool. Jeg er ret stor fan af lipgloss lige for tiden faktisk. Det har jeg normalt ikke altid været, men jeg synes bare den her er super flot. Altså elsker jeg bare, hvordan den sådan ser ud, når den kommer på læberne, og så elsker jeg også bare indpakningen på den. Jeg synes den er vildt cute. Jeg har så også fået to læbesæfter derfra, den her Nico Panda kollektion her, som er mega nice. Det er nogle mega våde og vilde farver, men jeg synes det er mega fedt. Den første af dem her hedder Kawaii Party, og selvfølgelig den her mega cute panda indpakning, og så egentlig bare sådan her ud. Det er sådan en rigtig flot sådan lyse lilla agtig farve. Jeg ved ikke, hvordan man skal beskrive den, men den er i hvert fald mega vild og mega nice. Men den anden her, den er endnu vildere, og hedder Galactic Mint. Og allerede der kan man godt regne ud, at det er en vild farve, fordi det her, det er simpelthen en mint blå læbestift, og jeg synes det er for sindssygt. Jeg glæder mig vildt meget til at prøve den her også, fordi jeg har ingen læbestift med den her farve, så det er sådan ret vildt. Jeg har også fået de her to her ting herfra, som også er med til at have panda noget udenpå. Det første, det er en Glimmer Face Powder. Den har selvfølgelig også panda look ud, og så er det egentlig bare sådan highlighter-agtig, sådan blush highlighter-agtig med sådan et panda i selve makeupen. Og så er der så det sidste, jeg har fra panda kollektionen, som er sådan en, det hedder et Preppy Panda Full Face Kit, fordi der er fire øjenskygger i, og så er der så en blush i også. Den ser egentlig bare sådan her ud, og når man så åbner den, så har den så de her mega flotte fire øjenskygger. Den farve, som jeg har fået her, den er sådan ret vild i det, fordi den har sådan noget lilla ned i sig, men jeg synes det er mega fedt. Jeg elsker lilla, og jeg synes det er mega cool at eksperimentere med sådan forskellige farver, som er sådan ret vilde på øjnene også. Hvis man så skubber den her til siden, så kommer der så sådan en lille blush frem her, som er sådan total lyserød lilla-agtig i det, hvilket er mega cool. Det sidste, som jeg har fra MAC, det er fire ting fra Patrick Stars nye kollektion, og den er voldflot i indpakningen. Og når jeg siger voldflot i indpakningen, så mener jeg virkelig voldflot. Det er det flotteste med noget blomster, og så den sådan total babylyserød her rundt omkring. Jeg synes, den er så mega pæn. Det her, det er en øjenskyggeplette med fire øjenskygge i, som hedder Play With Me. Men selve øjenskyggerne i paletten er voldflotte. Også mega specielle øjenskygger, men virkelig, virkelig flotte øjenskygger. Noget andet, der også er en mega flot indpakning i, det er den her, som er en powder blush duo, som hedder Take Me Home. Men ikke nok med, at den er pæn udenpå, så er den også pæn indeni. Det er sådan to blushes i en, men jeg tænker sådan, hvis du blander dem sammen, så kan det også give sådan en rigtig flot blush i sig selv. Der er også en mega fin lipgloss med til, som selvfølgelig også er fra Patrick Star X MAC kollektion, hvor den her, den hedder Queen P. Der er det faktisk også en mega sådan hot pink farve her, men den er super cool og mega nice. Jeg glæder mig så meget til at prøve den. Oh, jeg er bare så mega excited over de her makeup. Det sidste, jeg har fra MAC, og det allersidste, det er haul også. Det er en mega flot læbestift fra Patrick Star MAC kollektionen. Og den her læbestift hedder Hey Boy Hey. Den her er en meget sådan flot dyb mørke lilla farve her, som jeg tænker er mega speciel og mega cool, og jeg glæder mig til at have den på til noget sygt nice med noget andet lille måske, eller jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg skal have den på til, men jeg ved bare, at jeg skal have den på. Det var egentlig alt for mit haul og alle de ting, som jeg har fået, og jeg er så taknemmelig og så glad for alt det her system. Nice, jeg håber, I kan bruge det sådan noget også. Jeg håber, I var sindssygt meget, at I kunne læse med, og jeg håber, I får en mega god dag, og så ses vi egentlig bare i min næste video. Hej!